Det okay, den kører. Velkommen til Tipsklubbens tendenslodtrækning i anledning af, at Lyngby og FCM-kampen blev aflyst i går på grund af snevejr. Ja, og tendenslodtrækning, det er jo, at man tager sandsynlighederne for de afgivende bud, og så laver dem til pokerspillebrikker. Her, der ser vi en Lyngby-sejr på hjemmebane. Vil de vide, dette er en FCM-sejr på udebane, og i midten med de grønne, hvordan skal vi karakterisere det? Det er Jonas' skandalebud. Ja. De ryger nu op i... Vi har været inde og hente den officielle stræk lodhat. Ja. Vi vil gerne anvise, at den er tom. Det er rigtigt. Og brikkerne vejer lige meget. Der er ingen form for forskel andet end i farven. Og de er lige store. Lykkens gudinde har godkendt hatten. Det er din. Mine damer og herrer, det blev en hjemmesejr til Lyngby. Jonas, du har tabt dit bud. Tak for i aften.